Vi skal lige beklage, at tekstningen på Tekst.tv side 333 i øjeblikket er ude af drift. På tirsdag kl. 20 sender vi næste episode af Landsbyen, hvor Mathisen og Frank inviterer borgmester Kelsen med ud at se på byggegrunden og deres tegninger til butikscentret. Men der er nye problemer undervejs, som truer med at spænde ben for deres planer. Nikolaj leder desperat efter en kæreste. Jeg hedder Naja. Er der også to, der skal være sammen? Strangers in the night, exchanging glances. Han er vild med Irene, men vil hun have ham? Jeg har ikke noget at tale om. Gå din vej. Irene, du er alt for mig. Irene! Humoristisk kærlighedsfilm er og med unge talenter. Det er der udtegner nu et portræt af Fluernes Dronning. Det er en reportage om et af de varmeste navne i international lystfiskeri. Den kvindelige norske verdensmester i fluebinding, Toril Kolbu. Fluefiskeren her hedder Toril Kolbu. Hun er nordmand. Men hun kan mere end fiske. Hun er faktisk verdensmester i at binde fluer, og på vej til at blive kendt langt ud over Norges grænser, for sine originale designs og måder at binde fluer på. Det skal foregå ved, at vi rejser landet tyndt, diskuterer med befolkningen og får en fælles holdning, der gør, at Danmark stadig er et loyalt og positivt medlem af det europæiske fællesskab. Jeg er meget uenig med Lone Dybkjær i, at det var nogen gavn for den europæiske politik, at dobbeltbeslutningen blev saboteret i sin tid af fodnoteflertal i det danske folketing. Der satte vi Danmark uden for indflydelse. På det tidspunkt bremsede man en fredelig udvikling i Europa, fordi man spillede det daværende styre i Sovjets spil. Det skal ikke ske på EU-området. Der skal Danmark ikke være bremserne. Der skal Danmark ikke være dem, der holder igen. Der skal Danmark være dem, der er med i første række for at få skabt dette fair fællesskab. CD vil ikke svigte de sidste 20 års linje i partiet. Det er Harald Jacobsen stod for, og det CD blev dannet for, nemlig et loyal kamp for dansk medlemskab af fællesskabet, er den linje, vi stadigvæk står for. Og det er den kamp, vi vil føre til ende. Og jeg håber på, at vælgerne i morgen vil støtte Centrumdemokraterne. Jeg ved, at meningsmålingerne ikke er for smukke, men vi har jo af og til overrasket. Og selvom det ikke er Erhard, der sidder her, så håber jeg, at det kan lade sig gøre alligevel. Ja, tak til Peter Duetoft. Jeg nævnte, hvem jeg havde på listen før, men nu kan jeg se, at der sker en lille bevægelse i det. Niels Christen Andersen står først. Og så har Drude Dallerup trykket sig på igen, fordi du har lidt taletid tilbage, du vil udnytte. Og så har jeg ikke flere stående nu. Jo, der fik jeg Lone Dybkjær. Så tror jeg, vi får alle med. Niels Christen Andersen, værsgo. Ja, tak. Ole Krarup, som ikke har mere tid tilbage, jeg skal prøve at gøre det blidt. Du siger, at Kristelig Folkeparti går ind for mere union. Det er ikke korrekt, og du kan ikke finde noget sted, hvor vi går ind for mere union. Ikke engang initiativretten til parlamentet går vi ind for at tage den.
Tværtimod så ønsker Kristelig Folkeparti EU-samarbejde afgrænset med en mere konkret udmøntning af nederlagsprincippet, så vi kan gøre det mere gennemskueligt, så folk kan følge med, hvad det egentlig er, der sker dernede, og på den måde fatte lidt mere tillid til systemet, det er der brug for. Drude Dallup, du har ikke givet mig nogle eksempler endnu på, hvor det er, at Kristelig Folkeparti helt konkret har svigtet det nationale kompromis. Det mangler endnu et konkret eksempel på, fordi det antydede du i starten, at det havde alle syv partier gjort. Og så endelig samlet til Univæsen og Folkevæsen. Det er gratis blot at kritisere og formode og mistænke. Men det er også godt, og det er alt for billigt, som nu bare at diskutere indpakningen. Hvilken samarbejdskonstruktion skal være, og diskutere bud til dagsordenen 1996. Jeg savner, og har ligesom Lille Gyllenkjeld savnet meget, hvad mener jeg om indholdet? Og der har vi der fra Kristelig Folkeparti bemærket, at en af de, der blev valgt ind for Folkebevægelsen ved sidste valg, stod og talte varmt for registreret partnerskab i februar i år. Det er da sikkert nogle af vores vælgere, hvis de har været fristet til at stemme på jer, det er jeg ikke sikker på, at der er så mange, der har været, så tror jeg nok, de vil være lidt overrasket, at det var et af de medlemmer, som taler det, fordi det er et område, vi så kan være uenige på i forhold til andre. Det, der selvfølgelig er vigtigt at sige her på falderibet, jeg har stadig lidt tid tilbage, men nu skal jeg nok gøre det kort, det kan også blive kedeligt, der er nogen, der har holdt temmelig langt ud nu. Men jeg vil bare sige, at Kristelig Folkeparti vil i Europaparlamentet tilføre både visioner og sund skepsis. Det er det, vi tager med. Vi tør godt sige fra, hvis det er nødvendigt. Det gjorde vi i 92, hvor jeg også selv stemte nej. Men vi mener, det er vigtigt, at vi er med i EU og gør vores indflydelse gældende, og også knytter visioner til EU, så vi kan bruge det til for eksempel at få tolvmålene ned og gøre en bedre indsats for miljø og alle de andre gode ting, som vi også har et præg af herhjemme i dansk politik. Så godnat. Vi er flere om at sige godnat her. Der er to på talerlisten nu, og de får så de to sidste indlæg, der kommer i debatten her. Det bliver Drude Dallrup først, og derefter til sidst Lone Dybkjær. Ja, det er så også et svar til Kristelig Folkeparti. Alle ja-partierne, dem der stemte ja den 18. maj, har jo alle sammen på programmet nu, at man skal EF og EU skal blande sig i mindre. Men det var jo de partier, som fik os ind i Maastricht-traktaten, som gjorde, at EU fik mere magt og fik mere magt, og vi fik flere flertalsafstemninger. Det skal man jo lige huske. Glidebanen, den er der jo, og ingen har svaret, heller ikke du fra Kristelig Folkeparti, på, jamen, er der et sted, hvor I vil sige stop? Er der et sted, hvor I vil sige stop? Og det synes jeg er helt afgørende for vælgerne at vide, at det er jo det, man har unionsmodstanderen til, at vi er dem, som ikke accepterer unionen. Vi finder os simpelthen ikke unionen. Så spurgte Lille Gyllenkilde, hvad vil I i parlamentet? Og det er der også mange vælgere, der spørger os om. Man kan sige, man får to stemmer ved at stemme på unionbevægelsen. Man får nemlig dels en stemme, som stemmer ja til at gå ind for de bedst mulige minimumsregler på miljøspørgsmål, på spørgsmål om lønmodtageres rettigheder og den slags ting, for så vidt de enkelte lande kan få lov til at gå videre. Det er den ene stemme, men den anden stemme, det er den konsekvente unionsmodstand. Den, der holder fast ved, at vi ikke vil være med i unionen, og vi ikke finder os i unionen. Og jeg tror, man skal tænke på, at hvis man kigger det her i historiens lange løb, vil man så huske, om Venstre, Socialdemokratiet eller Radikal fik en stemme mere eller mindre ved det her valg? Ja, det, der vil blive husket, og det, der vil give genlyd, det er spørgsmålet, om unionsmodstanden i Danmark fortsat viser sig at være stærk, ligesom den er i en række andre europæiske lande. Tak skal du have, Drude Dallrup. Og så giver jeg til sidste ordet til Lone Dybkjær. Jeg tror, jeg vil sige til Drude Dallrup, at det eneste sted, der vil give genlyd, det er Drudes eget hoved. Altså, og Drude Dallrup behøver jo altså sådan set ikke at sige, hvor vil de andre sige stop. Det er klart, at vi følger udviklingen og ser, hvad forslag der er, mens I siger stop på forhånd. Så er vi helt sikre på, at I ved, hvad I vil. Jamen, så er det ligegyldigt, hvad der sker, så siger I bare stop, stop, stop. Det synes vi ikke er en ordentlig form for internationalt samarbejde. Så vil jeg jo at sige, at hvis man stemmer på det radikale venstre, så får man 8 stemmer, nemlig 1 i Europaparlamentet og foreløbig 7 i Folketinget. Og det er jo faktisk der, afgørelserne sker, så det er måske nok så vigtigt i virkeligheden. Så vil jeg sige, at Drude Dallrup synes aldrig, EU kan gøre noget som helst fornuftigt for miljøet. Og det er, fordi ligegyldigt hvad der sker, så synes Drude Dallrup, at det er noget dårligt noget. Jeg synes, det er vigtigt at skelne mellem, hvad der er farligt og ufarligt. Og det er også vigtigt at sige, at det faktisk gavner det danske miljø, at der kommer internationale regler. Jeg har tidligere sagt og har set, at Uffe Ellemann har fulgt den op. En krone i Polen kan være mere værd for det danske miljø, hvis den investeres i Polen, end hvis den investeres i Danmark. Det gælder faktisk også i den europæiske udvikling. Vi får et bedre miljø i Danmark, hvis Europa vedtager miljøregler, og det er hele kernen i det her. Så synes jeg i øvrigt, at vi skal sige,
Miljøet er kommet med i Maastricht-traktaten nu i formålsparagrafen. Den er faktisk først lige for nylig trådt i kraft. Vi vil anvende miljøformålsparagrafen, vi vil anvende forsigtighedsprincippet, som også er kommet med. Vi vil også anvende minimumsdirektiverne, de nedre grænser for miljøet, som nu kan træffes ved flertalsafgørelser, og vi er villige til at bruge miljøgarantien. Når den ikke har været anvendt før, så er det faktisk, fordi den ikke har været nødvendig. Den eneste gang, den har været ved at blive anvendt, det var da jeg selv sad med det. Tak skal du have, Lone Dybkjær, så er du også i bund. I skal i det hele taget, på trods af, hvad der er blevet spurgt jer om indimellem, skal jeg takke alle sammen, fordi I kom herud. Jeg tror, det er jo ikke jer, der har afgørelsen, det er alle vælgerne, alle seerne. Og jeg tror faktisk, at man måske hele panelet rundt kunne blive enige om én ting i hvert fald, det var, at det var en god idé at stemme i morgen, fordi i et demokratisk land som Danmark, der er en stemmeprocent på omkring de 50 nok ikke det, vi bør være kendt for. Nu siger vi tak i aften i hvert fald her fra studiet, men der sker også andre ting i verden, så om et øjeblik så er vores kollega klar i nyhedsstudiet deromme bagved med de seneste nyheder. Tak for i aften. Her er så dagens første TV-avis. Vi er jo allerede et kvarters tid inde i torsdagen, valgdagen. Interpols generalsekretær går ind for, at brugen af narkotika bliver afkriminaliseret. På en konference for britiske ledende politifolk sagde Raymond Kendall i dag, at man ikke kan behandle den enkelte narkotikamisbruger som kriminel. Narkotika er et socialt og et sundhedsmæssigt problem i højere grad end det er et politimæssigt, sagde Interpols generalsekretær. Politiets indsats over for narkotikafangst og fængsling af mellemhandlere giver hurtige resultater, men det løser ikke narkotikamisbrugets fundamentale problem, og det skal løses.